Hej, jeg vil gerne fortælle om mine praktikperioder i landbruget. Jeg har desværre været med til, eller jeg var dum og ung og udvidende, selvfølgelig. Jeg startede med kvægpraktikker. Der var jeg 3 styks, og så var jeg også i praktik på en landbrugsskole. Jeg kan starte med landbrugsskolen. Der så jeg en ko, der blev sparket i hovedet, fordi den ikke gad at rejse op, og den skulle over til de andre køer, der stod og ventede på at blive semineret. Og de var så i en boks for sig selv, hvor køerne de skulle insemineres. Og så der sagde så de skal så stikke ind sådan med rækværk, der er sådan nogle låsesystemer. Så skulle de bare stå der og klog. Og så en kvægpraktik, der har jeg været med til, hvor jeg så en nykfødt kalv. Altså, jeg så fødsel. Og efter den blev født, kalven, der gik ikke engang en time eller 10 minutter, for at den skulle slæbes. Den skulle slæbes over i en kalveboksen, som var cirka 20-25 meter fra der, hvor kalven blev født. Og det var så betongulv, den skulle slæbes. Så den blev slapt. Man skulle tage fat i benene på den, så skulle den bare slæbes hen af betongulv. Så vil jeg fortælle om køernes plads. De står helt meget på let plads. Helt mange 100 køer. Og de står rimelig tæt. Og de kommer, dem der ikke er økologisk, de kommer aldrig ud på græs. Og så vil jeg gerne fortælle noget om køerne. De bliver brugt som malkemaskiner, og når de ikke kan producere en god mælkekvalitet, så bliver de myrdet. Fordi så kommer de til at blive en udgift for landmanden. Så vil jeg gerne fortælle om min grisepraktik. Svinepraktik hedder det, og det var kun én gang jeg var der. Det var ikke særlig specielt sjovt. Da vi skulle flytte grisene, hvis de gad at høre efter, eller landmanden, jeg kunne mærke på landmanden, han fik sådan en vrede i sig, fordi de ikke gad at lytte, eller følge landmandens ordre. Så havde vi sådan nogle bræt, som vi skulle flytte dem med. Så fik den bare, det skete flere gange. Grisen, der fik bare brætspidset lige i hovedet. Og de blev bare slået med brættet i hovedet, hvis de ikke gad at lytte. Og så prøvede jeg også at inseminere en sør, hedder det. Så var der sådan en kateter, man skal stikke ind i. Og så dreje, og så skulle man sidde om på den. Og så nogle gange, så satte den sådan noget, jeg kunne mærke, den var ikke helt vild med det. Og havde den der inde i sig. Så den satte sig ned. Og så nogle gange sagde jeg til landmanden, den sætter sig ned, så fik den bare, så den kunne rejse sig op igen. Og det var inde i en båse, hedder det. Svin, som det hedder det. De er inde i båse, fanget. De har ingen plads, de kan ikke røre sig eller noget. Og så er de bare der, fordi de skal fredes op. De må overhovedet ikke få motion, fordi motion og meget plads for svin, det mister landmanden penge på. Og så vil jeg fortælle noget om burhøns. De kommer aldrig til at se daglys eller få frisk luft. Og de kan ikke have deres svinger. De kan ikke få deres svinger ud. Og de får aldrig frisk luft og lys. De ser aldrig daglys og frisk luft. Og de er helt mange burhøns i en lille areal, i en lille bur. Og så vil jeg gerne fortælle om mængden også.
minken, det er et rovdyr. Den elsker natur og vandløb og sådan noget. Men den får ikke tilfredsstillelse sit behov i det lille bur, den er i. Fordi folk de skal tjene penge på dens liv, pels. Helt forfærdeligt. Det var sådan set det, jeg gerne ville fortælle om landbruget, som jeg ved noget om. Ja, utroligt, hvad mennesker de kan bøde deres medskabninger. Udnyttelse og frihed berøver dem. Det er jo sygt, mand. Vi lever i 2009, det er jo helt sindssygt, at folk de er sådan. Og så vil jeg gerne have befolkningen, fordi landbruget... Fordi landbrug, de fortæller jo ikke forbrugerne om landbrugets vilkårene og hvordan dyrene de har det.